Og så har jeg så lavet den her effekt, der gør, at man kan se det skifter. Ligesom at man er aldrig rigtig 100% opmærksom på den, man står og snakker med, bagkatalog, eller måske er man aldrig 100% sikker på, hvordan man lige selv har det lige nu og her, før man står i møde på nogle andre. Eller, altså, nogle gange træder det op, og andre gange så det træder det i baggrunden, og det er lidt det, der er tanken med den her effekt, jeg har lavet. Prøv at det giver en skæg effekt. Og der ligger, jeg har ikke alle sammen oppe her, men der ligger nogle sådan små versioner af dem inde på bordene her også, så man kan sådan se den der effekt, som er ret nemt. Altså, har du udstillet dem? De har været en tur på Middelfart Museum. Det er psykiatrien i Syddanmark, der havde bestilt dem til Vestfald.